faktisk de lyder sjove, når de gør det. Der er den landet stav herovre. Lige den sælger man ind i de fælde sådan. Sold by Sold by også kaldet Atomic. Du er... Jeg kan lige, jeg er vant til at holde tab inden for at se map. Trykker man tab for at snakke? Tak for at snakke. Ja. Og så holder du shift inden for at se map. Er der nogen map? Ja, jeg holder shift inden. Det vidste jeg ikke. Jeg kan ikke samle de her ting op af en eller anden grund. Jeg kommer til at smide alle mine maner, nu kan jeg ikke samle det op. Så jeg trykker bare... M, så smider man nemlig alle sine maner. Man kan ikke samle det op igen. Sådan, jeg skal gå over og hente dig. Jeg kan ikke samle min mane op. Jeg bliver ved med at smide min mane. Nå, den er Eternia Crystal med Thunder Attack. Det er sgu ikke så godt. Går du ikke lige ind og tager den? Hvorfor en? Altså, den er en angreb. Du har beskyttet din tid ordentligt, mand. Det er jo sådan set ikke min tid, den her. Det er jo der, de kom ind. Nej, det er fra den her side, hvor vi begge to skal beskytte. Åndssvagen her. Så er en eller anden, der har stillet sig bag ved min turret, så kan ikke ramme den. Fuldkommen stilhed. I mad. Koncentreret. Hvor er det irriterende, at jeg ikke kunne samle min mana op igen? Og jeg kom til at equippe noget, jeg ikke skulle have equippet. Noget, der var dårligere end det, jeg havde. Så går det bare over til den der ting der. Ja, det magter jeg bare ikke lige nu. Kom så monster.
Taste my blade. Yeah, the level up is available. Nej, nu kommer det de der jihad-bomber der. Som skader egentlig ret meget. Oh! Ja, det var din Magic Missile Towers. De der tre der, der stod. Helt motherfuck. Oh, nu er der bare dømt en masse mor her. Ha! Mens du ved den der bombeting der, nå det kan. Men når jeg bruger den, så kan jeg ikke blive ramt. Så alle ting de går bare direkte igennem mig. En af mine ting er bare at blive smadret igen. Hey! Jeg har fucking selvmordsbomber, de er provokerende. Ja. Hvor har jeg en spike-blokade, der lige er blevet smadret? Op midt på, hvad jeg gør. Nå nej, Og det var foran din ting der. Der satte jeg to. Og jeg er nødt til at heal. Jeg synes, det er meget hurtigt, at det lige pludselig begynder at gå langsomt med at komme op i level. Altså, det er sådan, i starten går det bare pisse hurtigt, og nu går det pisse langsomt. Jeg kommer op i level der. Ja. En katana. Er den god? Nej. Skade for. Og nu kommer der en ogre ind fra midten. Så der skulle du måske se en hel masse tårn. Man kan spille det her spil i first person. Fuck, hvor klamt. Hvordan gør du det? Så hvis du zoomer helt ind med musehjul, så kan du spille i first person. Fuck, det er ulækkert. Ja, det er sådan, skal jeg tage på spillet. Ej, man er lav. Ad. Fuck, hvor klamt. Christian. Så, ja. Når jeg gør det her i first person, så zoomer den ud, for jeg kan se, at jeg rammer med jorden, men... Det gør den, når jeg gør det her. Hvad der sker rundt om mig? Kan du ikke se det der kommer rundt om mig? Hvorfor noget? Kan du ikke se det der røde noget? Nej. Der er sådan noget rødt noget rundt om mig. Wow. Jeg skal i hvert fald ikke spille first person. Nå, men... Jeg laver lige nogle... herhen midt i, der skal du altså sætte de der tre... blockades i hver... Eller de der magic missile towers. Det er vigtigt, at du får blokeret af herover, for her kommer der en ogre. Jamen, skal lige have noget mere med hende. Jamen, der er mana rundt omkring, men jeg sætter to bouncer blockades. En bouncer blockade på hver opgraderer den. Jamen, jeg har lige sat, hvad er det, 6 op ved tårnet, eller hele tingene her. Okay. Hvis du holder shift inde, så kan du se... Du har sat mange deroppe. Nå, men det er slet ikke det. Så kan du se alle de steder på kortet, hvor der ligger ting. Jo, du tog min mail af. Må jeg få bygget de ting her?
Nu trykker jeg G. Er der flere mener ting? Ja, der er flere mener ting. Må jeg ikke lige få den sidste, eller? Må jeg bygge med et fucking tårn? Jamen, det er fordi, jeg mangler kun lige præcis 40. Jeg tager det fucking 40, der fucking laver det fucking... Fuck dig. Så er det nu, jeg bare skal hoppe ned i lava her, og så rage quit. Ja. Ad, hvad fanden det for noget slim, der er på mit... Fucking wow. Jeg havde slim på mit våben. Jeg får en slim på mit våben. Jeg slår dig ihjel. Hvad hedder du lige? Og du hedder finger. Fuck. Jeg skal over til finger. Min ting. Finger. Yes. Ogon, den kommer altså her i midten. Er det nu, jeg skal gå over en nok? Ja, den er rimelig stærk. Jeg spørger, er det noget, jeg skal gå over en nok? Må jeg få godt hjælp til? Den har altså 30.000 liv. Har den? Det er en boss. Ja, jeg er død. Let's continue. Åh, det går stærkt. Jeg tror, vi taber den her, hvis jeg skal helt ærlig. Nej, man. Jeg har en shit ton. Men har du også blokader? Nej, fordi det var dig, der skulle sætte dem. Ja, men så dør de altså som fluer. Men der er også en bouncer blockade håb. Kæft hvor det dårligt, Christian. Jeg dør! Hvad kæft den der ogre der, prøv lige, den skader 200 per slag! Jamen, så er det nok derfor, jeg døde. Fucking god. Fucking god. Det har jeg også. Jeg håber, vi taber nu. Hey, jeg står på den. Jeg tabte det. Ah, jeg står på den. Ah, jeg bliver angrebet. Og du sender den også på... Den er også på medium, vi skal nok sætte den på easy. Ja, sæt den lige på easy, man. Medium, det er så meget sværere end easy, når man tænker over det. Ja. Det er det altid. Sæt den på easy, så... Go. Og jeg skulle lige tage stille noget. Årh, skal jeg stå fucking forfra, man. Fucking piss, man. Fucking shit. Fucking piss lorte fucking spil. Hvad er det for en G, du snakker om? Snakker om GG! Tag det lige det mana derinde, det. Ja.